I de grønne skove af Johannes V. Jensen. I de grønne skove hørte jeg en sang, som om fjernt en pige kaldte i sit rige. Ak, vidunderlige, syng endnu en gang. Hjertelige kaldte, vagte skovens klang. Svar af fulde lunger gennem skoven runger, tusind glade tunger svarede på min sang. Alle grønne skove er så stille nu. Ak, en pigestemme, som jeg hørte hjemme, kan jeg aldrig glemme. Ak, hvor findes du?